Yes, local news. Vi er også kommet i Høje-Tistrup-hallen i aften, og der har været vælgermøde. Og ja, jeg står her med dig, Carl Forgaard, Carl Haar. Carl, det var lidt af en anden type for vælgermøde. Det var lige sådan en, men jeg har mødt i hvert fald rundt i år, når jeg har været til vælgermøder. Hvad har det været for en aften for dig? Jamen, det er jo spændende. Det er I gode til at arrangere her i Tistrup, eller det er de gode til. Også for sådan få nogle emner sat på, og så fik vi hver sær lodtrækning, hvorfor noget vi skulle fremlægge, og så gav det en god debat omkring det. Og så en drillerunde, hvor man sådan gik lidt tættere på, og nogle runder, hvor vi kun kunne svare ja og nej. Så det gav noget ny dynamik. Det var sjovt. Carl, ja. Nu er det jo ingen hemmelighed. Det er jo ved at være 4 år siden, du var med. Hvis du sådan ser den periode, der har været her, hvad er det for nogle ting, du vil gå ind og arbejde lidt med, hvis du bliver valgt? Jamen, jeg vil fortsætte der, hvor jeg slap for 4 år siden, og med de værdier og de holdninger, jeg nu står for at være med til at trimme det hele. Der er mange ting, der gør okay i Varde Kommune. Der er også mange ting, som kan justeres til, så vi er bedre, og vi kan optimere på mange ting. Og så er det igen det der, som også har været stærk fokus på her i aften, at det er vigtigt, at man kæmper for sit lokale område. Det er sådan noget, der sker her nu, eller en gang imellem. Men det sker simpelthen hele tiden. Man skal have et vågent øje på, hvad er det der, hvad muligheder har vi for at påvirke tingene og gøre det sådan, at der sker også udvikling eller mindst mulig afvikling i nogle områder. Så det vil jeg gerne være med til igen. Du skal i hvert fald have en ros for jeg kunne mærke, hvor den publikum eller de tilhører, der var i aften, de kunne høre, at du er en mand, der har prøvet det her før og sagde der. Men Carl, du må have et godt valg. Mange tak for det. Og tak fordi du stillede op her. Ja, tak.